Megyn Kelly er så klein. Jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Jeg vet ikke hva jeg skal tenke om noe lenger, for å være ærlig med deg. Jeg tror det ene jeg er mest bekymret for, er Israel. Så hvad betyder alt dette? Jeg mener, jeg troede, han kom til at vinde. Jeg var sikker på, at han kom til at vinde. Men så gjorde han det ikke. Og Israel købte det. De købte valget. Så hvorfor stemmer vi egentlig længere? Hvad er pointet? Seriøst, hvad er pointet? Jeg tror, jeg vet liksom, jeg har en pligt til at stemme, men hvorfor? Ja, for hvad? Hvor? Hva? Hvis de bare skal, jeg mener jeg bare. Føler mig fastlåst. Jeg mener, de køber valgene vore. Jeg bare, hvordan kommer vi os ud af dette dritte? Er det næsten over? Det kommer til at gøre hele jævla verden forbandet. Jeg bare forstår det ikke. Skønner de ikke, hvor pinligt det får dem til at høres ud, når de faktisk tror, at lille bitte Israel i Midtøsten kontrollerer Amerika? Skønner de ikke, hvor dumt det får dem til at høres ut, og hvor besatt de er av det?